Hvad siger du til det? Gud, har du købt radio? Købt radio? Der er ingen fornuftige mennesker nu, der køber radio. De tager en på prøven måneds tid, så bliver den hentet, så får de en fra et nyt sted. Koster ikke en rød øre. Den der, det er den 8. vi har. Bæsko, sæt dig hen, det skal du høre. København, Kalundborg og Danmarks kortbølgesender. Før vi går over til eftermiddagens program, har vi en meddelelse til lytterne. Radiorådet gør opmærksom på, at de lyttere, der ikke måtte have betalt deres licens inden den 15. dennes, har overtrådt adskillige af radiolovens paragraffer og kan risikere det allerværste. Til yderligere advarsel erindres lytterne om, at der også findes radio i Horsens. Vi bringer nu en udsendelse for den ældre og yngre generation. Nå tak, den med Horsens, det var godt scoret. Tre stykker smørbrød, og en pilsner, og en kop kaffe. Ja. Kør det her, Olsen. Kør det her. Nå, du er allerede ved arbejde, hva'? Ja. Hør du, hvad er det, jeg hører? Skal vi have hørespil i eftermiddag? Ja, ja, og husmorens halve time. Ja, og hver magisterens 5 kvarter. Ja, og skattevæsenets 7 kvartaler. Ja, sig mig, hvem spiller i det hørespil? Det kan du selv gå hen og se efter, ikke? Ja, det kunne jeg selvfølgelig. Det kunne jeg. Hvor er Jensen? Prisbelønnet hørespil. Og sikkert en personliste. Sig mig, har du sagt gudene til? Det vil Gud, jeg ikke har. Det sagde du ville. Jeg? Hvad i alverden har jeg med det at gøre? Det er jo dit arbejde. Det vil altså med andre ord sige, at der kommer ikke et eneste menneske her til eftermiddagsudsendelse. Hvad gør der ikke? Men herregud menneske, hverken skuespillerne, eller vejrmagisteren, eller den halve husmor, de er jo ikke sagt til. Du er almægtig. Ja, hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Ja, hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Ja, det behøver du ikke at gøre, tak. Du er god. Ja, det kan ikke nytte, vi sidder her over. Hvad skal vi gøre? Ved du, hvad vi gør? Nej. Ved du, hvad vi gør? Nej. Vi laver det hele selv, forstår du? Hvad så? Vi laver det hele selv, det er vi jo nødt til, når de andre ikke kommer. Vi laver hele historien, både hørespillet og vejrmagisteren og den halve husmor. Hele op, det er vi jo nødt til, men vi må finde tid. Vi må, kan du ikke gå ud og stikke dem på signaler, så længe, mens jeg tænker mig. Det er godt, så.